Anders Holvad, vi slutter efterårssæsonen af med en 3-0 sejr her hjemme på Montjas Park mod Næstved. Og du har skrevet kontrakt på 4,5 år i fredags, scorer et mål i dag og bliver kampens spiller. Hvordan har din uge umiddelbart været? Det vil jeg sige, det er godkendt for godt jysk. Ej, det var selvfølgelig fantastisk. Jeg er rigtig glad for min aftale, og jeg kan blive her i nogle år og hjælpe klubben forhåbentlig med at rykke op på et tidspunkt. Og så slutte ugen af med en sejr og at gå på juleferie på. Samtidig med jeg også får scoret efter en lidt længere måltørke. Så det er sgu meget dejligt. Og så går vi til vinterpause på Nordic Bet Ligaens tredje plads. Er det også godkendt, eller hvordan? Ja, det er selvfølgelig, det ser vi helt meget pris på. Vi har haft en lidt broget afslutning på efteråret her. Så det er vi sindssygt glade for at slutte godt af. Det er helt vildt vigtigt for os, at vi kan gå på juleferie med en god smag i munden, så vi er klar til foråret. Og hvordan skal det her så fejres, når I lige har trænet færdigt næste uge? Det bliver nok noget fest. Vi har ikke helt planlagt, hvad der skal ske nu, men der skal nok ske lidt gak og løg. Tak for det, Anders. Selv tak.